hønsegården kom op og slås en søndag morgen. Da de var færdige lå tilbage en kæmpemæssig æggekage. Høns i hønsegården kom op og slås en søndag morgen. Da de var færdige lå tilbage en kæmpemæssig æggekage. Høns i hønsegården kom op og slås en søndag morgen. Da de var færdige lå tilbage en kæmpemæssig æggekage.